Den 7. april introducerer Molslinjen ny morgensejlplan. Det betyder, at kom bare du bliver til kom bare lidt tidligere du. For nu sejler vi nemlig et kvarter tidligere om morgenen, så alle, der skal nå møder i København eller Aarhus kl. 9, 10 eller 11, nu kan nå frem i god tid. Se de nye morgenafgange på vores app, hvor du også kan booke dine billetter. Så kom bare du!